hedder Frække Jætteunger. Da er tiden kommet, at vi kommer ud for gammel Udlød, Gundlød, henter Fralle Bauke. Susan, bror, du råbte. Bauke, hvis du minder så listige jætter lå, gammel farbror druknede, da de råd ud at fiske. Gammel måtte Bauke blive, slidt skulle gå og minde. Du, min bror, har mig en knæ, klar en disse kale. Længe skal det ikke ledes efter sådan et hus. Jeres blødes bøder, sæt dem ud på skæret, hvor bølger brydes. Hvilken kroeskam! Spise skum og drikke vand! Vi skal vaske, vi skal daske, vi skal lukke disse jætter. Ned i dybet skal de krybe, ned på havets mørke bund. Vi drukner og slipper fri! Vi skvulper, vi vil give! Jøden fri! Jøden fri! Menneskemålet dværges magt, da de skulle måle styrke med den store suttung. Gundlød, du skal gennem mjød. Under bjergbakke, ingen sjældent smag, du som stærke drik. Under bjerg og bakke, der skal gulvet vogte, det er det dyre gudskov. Mine ravne, Huggen og Muggen vender hjem fra vinget før. Viden om har endnu flokket. Sig hvad I har spurgt. Sig hvad I har spejlet. Lever endnu lyse fascier. Kra, kra, kra. Mørk var tiden, som os mødte, dræbt af jætter, bliver vor gode guders sendebud. Ondt at høre bliver vor budskab. Kvasiers blod har Suttung randet. Gundlød vogter mjød. Kra, kra, kra. Det er tid for Odin, at han finder vej til den sag, hvor Suttungs møde forvares. Tag af damer, prins Laven. Skjul dit finger, nævnt og ukendt. Slange skal du ørne ham, løvende fri dig. Guders gode ønsker følge dig på vej. Hilse være hun som spiller. Hvem i Slangeham gæster Gundløds mærkesag? Forår kører som den smukke jomfru. Kommer fra at vinde hendes varme venskab. Gundløds venskab ingen vinder, uden den som nogen er kåret til at nyde Suttungs mjød.
formidden. Ordmejeri er det tredje kaffe, den drik, der rører sjæl og sind. Navnene du nævner, Navnekod er du. Sæt dig på min gyldne stol, du skal vinde Gunleds venskab. Velkommen skænker, herren giver dig. Sløg din taske i sydtrumsmjødet. Stiger til jer. Altså på øjner. Karen er søm, skal alle drikke stjålet. Jeg fjerde ham sætter efter. Frygter Odin selv har gæstet. Jotunheims gemmested. Slukkede tørsten fik jeg. Noget slap han bagud i den